Danske arkitekter har gennem tiderne sat deres præg mange steder i verden. Utzons operahus i Sydney er nok det mest berømte eksempel. Også Spreckelsens triumfbue i Paris er berømt. Og snart får Washington også et dansk præg. Arkitekt Bjarke Ingels skal nemlig genopfinde et af verdens største museer, det amerikanske nationalmuseum Smithsonian Institute. Det består af 19 forskellige bygninger, 9 forskningscentre og en zoologisk have. Og i går offentliggjorde museet, at den danske arkitekt har vundet den prestigefulde opgave med at skabe en ny sammenhæng mellem de mange bygninger. Og i morges ankom han til Danmark. 700 boliger på... En stjernearkitekt tilbage på sin tegnestue i Valby, med karrierens mest afgørende opgave med i bagagen. Jeg tager det her, at vi har fået den her opgave som en... Som en kæmpe tillidserklæring. Han er i forvejen kendt som manden bag prisbelønnede bygninger som 8-tallet og VM-bjerget her i Ørestaden. Det er Durst-pyramiden. Og han er også arkitekten, som er ved at opføre en af de mest spektakulære bygninger på Manhattan. Gårdhaven, den har faktisk nøjagtigt de samme proportioner som Central Park. Men den nye opgave er noget helt særligt for ham. Det er jo ret usædvanligt, at man som arkitekt får lov til at pille ved noget så centralt for en nations sjæl og arv. Bjarke Ingels er nemlig nu også manden, som skal ombygge amerikanernes nationalmuseum, Smithsonian Institute, som ligger lige midt i det politiske centrum i Washington. Det her, det er sådan set The Washington Mall. Planerne om, hvordan det kommer til at se ud, er endnu ikke fastlagt, og idéerne er stadig så hemmelige, at han ikke må vise skitserne frem på tv. Altså det vi også har lagt op til, der tror vi, at det nye bliver i højere grad et spændende menneskeskabt landskab, som faktisk er en bygning, men hvor man også kan bevæge sig rundt på taget, og man måske også kan komme op og kigge ud over hele Smithsonian. Det er givetvis kæmpestort for Bjarke Ingels, men det er simpelthen også stort for dansk arkitektur, fordi det viser, at vi kan være med i verdenseliten og vinde de internationale konkurrencer. Og i Washington har den danske arkitekt allerede stjernestatus. We think they may be the best firm in the world to help us solve our problems. Unmatched, really, among the firms that... På tegnestuen i Valby står arkitekten med en opgave, hvor verdens mest magtfulde mænd nu også holder øje. Nu får vi lov til at bygge altså midt på Obamas baghave. Så det er jo klart, det forpligter helt sindssygt. Altså på den ene side er det jo en fantastisk ære, og på den anden side er det jo også altså temmelig intimiderende, at her der er man virkelig nødt til at ramme rigtigt. Og hvad nu, hvis det går galt? Men det gør det ikke. Så skal jeg lige beklage, at det altså ikke var Spreckelsens triumfbue, vi fik vist i vores grafik. Det var den gamle triumfbue, der var i grafikken. Spreckelsens triumfbue ligger i det område, der hedder La Défense i Paris. Og Bjarke Ingels skal i første omgang lave en masterplan for projektet. Der er endnu ikke sat dato på, hvornår ombygningen går i gang.